Goddag. I dag skal vi snakke om andengrads polynymer. Og først så skal vi finde A, B og C. A finder vi, hvis vi tager i eksemplet. Eksemplet. Så er det den første, altså minus 2. Så tager vi B, det er så plus 6, og det er den næste. Og C, som er den sidste, er minus 3,5. Når vi har fundet dem, skal vi finde toppunktet. Toppunktet er, hvis du kigger på grafeksemplet, så er det punkt der og der. Det er toppunktet. Toppunktet finder vi ved at bruge formen, der hedder minus b divideret med 2a. Så finder du, hvor den ligger på x-aksen, og så tager du minus d divideret med 4a. D er diskriminanten. Diskriminanten finder du ved at bruge formen længere nede, som hedder b i anden minus 4 gange a gange c. Hvis vi lige går op på toppunktet igen, så er den første af x-aksen, og den næste er hvor y-aksen er. Nedenunder har vi vist et eksempel. Ja. Nu vil jeg fortælle om nulpunktet. Nulpunktet er, hvis du kigger op i toppen, op der ved grafeksemplet, er det hvor den skærer i x-aksen. Og det kan både være, som det her eksempel, 2 steder. Der kan også være en, hvor det kun skærer et sted. Og det kan også være, hvor det slet ikke skærer nogen, som i det her eksempel. Formen vi bruger hedder minus b. Så skal vi både bruge minus 1 eller minus den ene gang, så plus den anden gang. Så tager vi for eksempel første gang minus b plus kb-rod, diskriminanten divideret med 2a, og så har vi måske et nulpunkt. Og så prøver vi bagefter med minus og se om det er et nulpunkt. Det kan både være, der kun kommer 1, det kan være, der kommer 2, det kan være, der slet ikke kommer nogen. Det var alt, hvad jeg havde fortalt. Tak for i dag.